Vi synes, du er rigtig god til at ro op. Tralalala, væk med dig, og ja, væk med dig, ja, væk med dig. Vi synes, du er rigtig god til at lave mad. Jeg skal lige væk. Nej, min mad den brænder. Vi synes, du er rigtig god til at gå til CrossFit. Op og ned, op og ned, op og ned. Jeg brækker ryggen. Vi synes, du er rigtig god til at køre bil. Køre. Jeg kører galt. Vi synes, du er rigtig god til ikke at få fartbøder. Jeg kører. Du har kørt alt for rødt. Du får en fartbøde. Du skal ikke sige noget til mig. Jeg synes, at du er rigtig god til at være sur. Hej, Isbjørn. Du ser rigtig sød. Du spiser mig. Hej, jeg spiser også iPad'en. Jeg synes, du er rigtig god til at give gaver. Hej Alvin, jeg vil give dig en gave. En knap. Mener du det der? Den skal bare helvedes til. Og ved du hvad? Du skal også dø. Jeg synes, du er rigtig god til at sove. Jeg kan ikke sove. Nu kommer der også en frø. Jeg synes, du er rigtig god til at spille computer. Jeg hader bare det her Fortnite-spil. Dø mus, og dø keyboard, og dø skærm. Jeg synes, du er rigtig god til at spille fodbold. Jeg dribler rigtig meget med bolden, fordi jeg er så sej. Armen og ryg. Nu tager jeg armen og ryg.